YouTube, jeg skal lige have lige sætte noget, nogle, et headset lige så 2 sekunder. Så kan vi lige have lige her, Jonas imens. Ja, sådan. Ja, YouTube. Jeg synes, før der skete den bug på serveren, så at vi bare kunne slå alle sammen, uden de kunne slå os i 2 runder. Selvfølgelig så fedt er fint. Okay, skal jeg tilføje Thijs? Nu tilføj ham. Tilføj ham. Har du tilføjet Thijs? Okay, så bare i næste runde tilføjer du ham. Fuck, Chris Louise er dårlig, mand. Det er så sindssygt. De er dårlige, de er helt vilde noobs. Prøv så der. Prøv at tilføje ham nu, prøv at tilføje ham, skynd dig, skynd dig. Okay. Den ene han gik ud. Kom, crouch. Ej, der gik han fandme over ud. Nej, der er stadig en, Just love that ability. Go. Det skal jeg sgu da, vi er alligevel kun 2. Okay, jeg siger, okay, gør en på, hvad hedder det, team for mig. Altså på stifod, Ups. Prøv at spørge mig. Er jeg ikke derinde? Nu er jeg derinde. Nej, prøv at spørge mig. Okay, tilføj ham, Selv når du har tilføjet ham. Ja, så kan jeg også bare gøre den næste rundt. I think that do. Hvor er det, du do det? Ham der X-Clone, han hacker. Okay, er du klar til for at tage? Lol, det virkede ikke den gang. Nå, det er nok, når jeg filmer, det ikke virker. Så spurgte ham der med kappen, han hacker. Nej, begge 2 hacker hedder det. Welcome to the new way. Okay. Du klar? Jeg skynder mig at tilføje ham. Jeg ved det godt, men jeg tilføjer mig alligevel. Haha, det er lille. Okay, det kan jeg alligevel ikke. Ja, der har jeg. Give on my passing. Yeah. Okay, nu filmer jeg det, jeg sender det der til Swish. Skal vi spille dem? Ja, gå på team PvP. Okay, nu skal jeg bonde. Nej, det er selvfølgelig mod de helt samme igen. Han har ikke noget armor. Bokken virker ikke mere. Aha, bokken virker, de kan ikke slå mig, nu kan de slå mig. Jeg fik den ene. Ham der GameStation, han hacker, klart. Han lever så stort, han hacker. Årh, den ene, han har taget armor hele dag. Jo. Nej, jeg bliver her tilbage. Flint! Ah, okay. Welcome to the new way. Årh, jeg skal væk. Tak for feedback. Starting on your fingers, oh dad. Come here, dear. Farewell. To the new way, welcome to the new way. Ah, hjælp mig!
Ej, jeg tror, ej, fuck, jeg tager lige. Okay, bliv tilbage, bliv tilbage. Og skid, så lyd, så lyd. Godt. Godt. Okay. Jeps. Okay, nu skal vi spille 1v1. Prøv, jeg skriver lige noget i Minecraft, du skal skrive. Skriv det der. Skrådstræk C mellemrum og lave festativ. Okay, vi er i 11 i rækken. Skal vi lege fangeleje? Bare... Ja, der er Yoshi, der er Yoshi, der er Yoshi. Hvad så, Yoshi? Yoshi. Kom her, dit lille dyr. Dit lille dyr! Ja. Helt klart. Svine i kød. Så har der 0-2. Så har der svar forkert. Så har der så har der Men så har så så har der to sekunder. Ej, jeg gider sgu 2 sekunder, jeg skal filme, og det kommer jeg. Undskyld YouTube, gid, jeg orker bare ikke at klippe den her video, så nope. Jeg gjorde det ikke. Ej, jeg tror, jeg orker altså bare ikke at klippe den her video, så jeg kan bare leve med det. Så vil jeg spille, yeah. Ej, jeg begynder at blive snart. Game battle, yabba dabba dabba. In a match. Nå, ja, endelig begynder vi. Jeg skriver bare begin a match. Hvad? Kan vi ikke bare lige hurtigt spille den en rund? Ej, okay, ses. Bisen. Skal vi ikke lige høre radioen aktiv? Radioen aktiv. I skulle bare lige, jeg kunne ikke dø mig, I skulle bare lige høre regn, har jeg lagt til. Ægler, så er det flere millioner. Flere, altså. 1000 millioner. Jeg har ikke den rigtige, den der, jeg kan lige få den til støjen her, jeg gør det. Det kommer. Det var.
Thank you.